at, det mener den græske regering. Έχουμε σοβαρές ενδείξεις και σημαντικά ίχνη για εγκληματικές ενέργειες που αφορούν εμπρισμό. Den voldsomme brand blev forværret af kraftig vind og omdannede byen Marti øst for Athen til en askehob. Der er tale om den værste naturbrand i Grækenland i mange årtier, og dødstallet ventes fortsat at stige. Yeah.